Hej alle og velkommen til den her video. I dag har jeg fået en squishpakke, og den er fra Banket. Så ja, jeg er mega excited, så lad os bare komme i gang med den. Jeg klipper den op. Men som I kan se, er den første squish, den her Sankina. I love hamburger, altså den der cat hamburger. Og ja. Lad os bare lige sætte pakken her. Og den er mega soft, så den er ekstremt soft. Så lad os give den et squish. Så ja. Den er sådan pænt airy, som I nok kunne høre. Og ja. Så en ekstremt slow rising. Okay. Jeg ved ikke helt, om I kan se det, men der står sænke. Ja, mit kamera gik lige ud, men ja, så den var rigtig slow rising, og det kunne jeg godt se, at den var mega soft. Og ja, den kunne jeg bare rigtig godt lide, så lad os tage den næste squid. Ja, den næste er den her. Stillede, I love chips squishy. Ja. Og jeg købte den her, fordi jeg synes, at nu har jeg købt burger, og så skal der også chips til, eller pomfritter, så jeg skal have squeeze. Altså den her indpakning, den er virkelig flot i forhold til den anden der. Her, og der står Sankina, så ja. Den er ekstremt soft. And if I stay here, would you come back? If I stay cool, would you be mine? Would you find me? Jeg synes egentlig bare, vi skal gå videre til næste. Det er næste, jeg tror ud, hvor den har ice cream squishy fra Sankina. Alle dem har de fra Sankina. Isn't it strange every time I look at your name? Og som I kan se, er den gigantisk. Jeg tror, det er en af de største squish, jeg har. Så lad os bare give det squish. All of my hats, all I need's you and a bit of music now. Cause all I can think about is coming over. All I can think about is coming over. All I can think about is coming. Og ja, den har bare også ekstremt rising. Så ja, jeg glemte helt at sige, hvad de her dufter af, så det vil jeg lige sige. Den her is, den lugter egentlig bare sådan normal squishy, sådan lidt af kemikalier, og ja. Så den her. Den lugter faktisk ikke særlig godt. Den lugter af kemikalier, og så prøver jeg sådan at få det til at lugte sødt, og det lugter bare ikke så godt. Og så den her. Altså den lugter en lille bitte smule af det her squishy noget, ellers så lugter den egentlig bare af sæbe eller parfume. Du må gerne give et like og subscribe, hvis I vil se mere fra mig, og hvis der er noget, jeg kan gøre bedre til næste gang, så må jeg gerne skrive det ned i kommentaren, og ja, ellers ses vi bare i min næste video. Hej!